pålæg fra den grønne slagter er fremstillet med omtanke. Det indeholder maks 3% fedt, men smagen den er 100%. Den grønne slagter anvender kun omhyggeligt udvalgte råvarer. Og vi har Danmarks største udvalg inden for fedtfattigt pålæg. Nu med 3 nye toppingsvarianter. Perfekte, når pizzaen, salaten, pitabrødet eller pastaen skal være helt i top. Og så indeholder de maks 3% fedt, som resten af familien. Den grønne slagter. Til dig, der ikke spiser hvad som helst.